Mindestenen for Anders Jørgensen ved Høng Efterskole. Høng begyndte som skoleby i 1866. Dette år blev Sæby Højskole flyttet til en nyopført bygning i Høng. Fra denne højskole har der i tidens løb udviklet sig mange andre skoler, hvoraf følgende lever i bedste velgående: Høng Efterskole, Høng Privatskole, Høng Landbrugsskole, Høng Erhvervsskole og Høng Gymnasium og HF. Anders Jørgensen, der var forstander for højskolen 1872-1912, satte gang i denne skoleudvikling. I 1872 oprettede Anders Jørgensen på højskolen en friskole, som har udviklet sig til Høng Privatskole. I 1874 optog Anders Jørgensen et par forældreløse børn i sit hjem. Dette var begyndelsen til Høng Børnehjem, som har udviklet sig til Høng Erhvervsskole. Derfor kaldes han på stenen børnenes ven. I 1884 arrangerede Anders Jørgensen en rejse for husmænd til Fyn for at se veldrevne landbrug. I årene herefter rejste tusinder af husmænd i hele landet rundt og besøgte mønsterbrug i andre landsdele. Derfor kaldes Anders Jørgensen på mindestenen husmændenes rådgiver og husmandsrejsernes fader.